Jeg tror ikke, I ved, hvor meget jeg har glædet mig til at kunne sige det her, men jeg rejser til LA i morgen, mand. Jeg er blevet inviteret med til, jeg ved ikke, hvad man kan sige, udgivelsen. Hvad hedder det? Worldwide Reveal på Call of Duty Modern Warfare. Så jeg skal nok sige reklame for Call of Duty og Call of Duty Warzone, alt det der. Fordi de har betalt hele rejsen. Jeg skal måske flyve på business class i morgen. Jeg tror ikke, der er god udsigt til det, men det skal jeg måske. Bro, jeg er kæmpe Call of Duty nørd. Så at få den her chance her, det er en drengedrøm, der går i oplevelse. Når jeg får sådan en mulighed for det her, så går det virkelig meget op for mig. Det arbejde, jeg står og laver PT, det er jo enhver f***ing drengs drøm. Kæmpe skud til jer. Tusind tak til alle, der følger med. Det vil jeg godt lige lov til at sige i starten af videoen her. Vi skal gerne vise noget kærlighed til mig på den video her, så husk at smide et like og en kommentar. Jeg er i gang med at pakke nu. Det er aften før, og jeg skal flyve fra Aalborg kl. 7 i morgen, så det er heldigvis en mellemlanding i København, og så de er det til LA, hvilket er mega lækkert. Lad os komme i gang med den tur her. F***, jeg glæder mig. Det bliver vildt, mand. Det er stor rejse i dag. Dårlighed. Jeg fik ikke min business class, men det var man kunne regne med, der står også. Der var lav chance for, at jeg fik det. Klokken er lidt over 5. Ja, det er rigtig, rigtig tidligt, men det er sgu fint nok. Jeg har ikke fået mere end et par timer søvn. Jeg er morgentræt. Jeg skal ikke kede jer for meget. Vi ses ude i lufthavnen. Jeg skulle få et hængende hår, fordi jeg får at vide, at jeg er i gang med at tjekke ind, tjekke bagagen ind og så videre. Men det passer, jeg har. Jeg ved ikke, om I kan se, men det er rimelig skuft. Og det er, fordi jeg kom til at smide det i tørretumbleren. Så det er et rent pas. Så vidt jeg kan huske, så var det en hvidvask. Men i hvert fald, de siger i Aalborg, de er ikke lige helt sikre på, at den går over i USA. Men de prøver at se, om det ikke går i København. Hvis det gør det, så må vi krydse fingrene og være landet i USA. Jeg kom igennem security, og det var sjovt, at han kiggede slet ikke på passet eller spurgte ind til standnettet, men han spurgte lidt, hvad jeg skulle, og hvor jeg skulle være henne, om jeg havde sådan, hvad jeg lavede, og hvor jeg skulle herovre, sådan, og det var virkelig, de spurgte godt ind til sådan, hvad man skal i detaljer herovre, hvor lang tid man er her, og sådan noget der. Yo, what a vehicle. When you get there, go outside, get your backpack out, so you can sit. Okay. Prøv lige at tjekke den bil her, mand. What kind of car is this? Lincoln Navigator. Lincoln Navigator. I don't think we have that in Europe. I don't think so. Looks like something for me. Hello. Yes, simpelthen. Nå, jamen altså, I vil simpelthen ikke tro det her. Nej, det er et sygt hotelværelse det her. Okay, man kommer ind, ikke også? Herude der er badeværelse. Sindssygt nok, man. Kæmpe marmor det hele. Kæmpe spejl her. Man kan også sætte night mode på alt muligt sygt. Kæmpe marmor brusekabine også. Mega nice. To store dobbeltseng. Ej, hvor vil jeg ønske, jeg havde en chick med herovre. Prøv lige med, man skulle da kunne finde nogen dernede. Prøv lige at tjekke den udsigt her. Direkte ned til Santa Monica Pier. Kan I huske? Kan I se, hvad det der er? Det er det, der for GTA, man. Så jeg har simpelthen fået Call of Duty Crocs. Shee! When are these dropping? I'm a cup instant. Jeg håber så bare, at det er min størrelse. De ser lidt store ud. Store Crocs, man. De er fandme 100. Jo, og Modern Warfare chokolader. Ej, hvor er det en fed goodie bag. Det her, man. Kæft, jeg går over det. Premium Bath Bomb! Okay, det må jeg nok ikke have med i security. Det er løgn, der er en morgenkåbe i. Jeg tror kraftedeme, der er en morgenkåbe i. En Modern Warfare kasket. Det er fandme også 100. Call of Duty morgenkåben, mand! Hvad så? Det her, det bliver en 100 tur, mand. Nu er det ned i poolen og tabe surten. Jeg har fået mine Anderson badebukser på. Og kæft, det bliver godt, mand. Alright, hvad så vloggen? Vi sidder lige nu nede ved poolen, sidder med laptop, sidder og roder med lidt musik i recordbox, fordi at jeg godt lige kunne tænke mig at sortere noget musik. Vi chiller. Jeg har lige bestilt en Bud Light, og så noget, der ligner en Jet Has. Kæft, vi chiller, mand. Vi kom ind på en mexicansk restaurant, og jeg har fået en jalapenos og jordbærdrink. Men den er god, den der. Den er bare stærk. Vi er sådan hjemmelavet taco her. Jeg har fået på drinks. Også det er på grund af, jeg ved ikke om det er på grund af jetlag, men på grund af, at jeg ikke har sovet en skid. Jeg valgte jo kun at sove 4 timer i nat, for så vågne op mega sent. Altså klokken er 5 om morgenen i Danmark, så jeg har været oplevet omkring 24 timer. Tak for i dag. Endnu en dag. Jeg er rigtig tidligt op. Klokken er 7:20 lige nu. Jeg sidder lige på Twitch med min MacBook og sådan der. Jeg har nemlig haft et møde, fordi at jeg skal spille på en klub nede i Fredericia. Fordi der er jo NPF her i næste måned, hvor jeg faktisk også kommer. Og det er den 14. til den 16. tror jeg. Jeg skal nok sige reklame eller sådan noget, for jeg har fået gratis billetter. Men jeg får ikke så meget ud af, hvis I kommer. Udover at jeg kan få lov til at sige hej til jer og så videre. Men jeg har snakket med en, der ejer en klub nede i Fredericia. Og mig og Søndergaard, vi skal lave et slags afterparty-agtigt på klubben, hvor jeg også skal spille på DJ-pultan. Så det bliver f***ing sjovt, det bliver grineren. Men, men det jeg lidt overvejer i dag, det er, at jeg vil rigtig gerne finde en elcykel. Fordi jeg tror, at køre på en normal cykel så langt i byen her, det vil være nederen. Find en elcykel, find en cykelhjelm, og så f***ing vil rundt i byen i dag. Fordi vi skal jo ikke noget før kl. 16. Besøg golfbutikken, og så se om jeg ikke lige kan koppe noget fedt lir til at tage med hjem. Og Supreme-butikken, og så også bare cykle rundt og se, hvad der ellers er og seværdigheder. Mikkel til endnu en dag. Det smager sygt. Sådan maple syrup her. Mm.
Vi kom ned til cykeludlejning, og vi er sammen med David her fra PR-firmaet, som arbejder for Activision. Vi får nogle elektriske cykler. Det skal være meget nice. How is it? But it's like orange juice, but sweet. You know, like artificial orange juice? Yeah. It's like that, a bit sweet. It's alright. Vi prøver. Yeah, it's like Fanta without sparkling water. Yeah. Men det er så kun den med appelsinsmag. Jeg vil gerne prøve de andre. Vi er tilbage på hotellet, og jeg har været henne og finde tre primes mere, så dem skal vi smage. Så har vi Ice Pop. Den skulle vist være ny, har jeg hørt. Åh, den lugter bare sådan helt sød. Det er sådan noget Tutti Frutti Sprite eller sådan noget. Virkelig amerikanervand, det her. Den er sød. Ikke fordi den er dårlig, men det er sådan, man tager den. Så er der en grøn, en lemon lime. Den er sådan lidt mere bitter i det. Den er ikke lige så sød. Det er bare at sige, den er ret nice. Den er sådan lidt mere, du ved, den er sød igen. Så den er ikke lige så hurtigt træt af, tror jeg. Så er der grape. Den er fandme også. Den der er en, der skrev det var den dårligste. Jeg kan ikke sige, hvad den minder om, men den er sæt med ringe. Det er jo vildt saftvand det her, fordi grape det er jo bare vindro af en art. Så det er bare sådan noget vindro saftvand. Sådan en rigtig dårlig Rynkeby. Men det jeg synes er nice, det er, at der kun er sådan 20-25 kalorier. Om det er en zero eller om det er 20 kalorier, det er jo vildt lidt ingenting. Vi skal videre i programmet. Jeg skal ud og have noget frokost nu, og så skal vi ud til eventet for at sætte op. Jeg ved ikke, om I kan se mig, men I lige kom igennem sådan en slags skærm herovre, hvor der blev lavet nogle interviews med nogle af de andre større streamere og sådan der. Ja, de ser sådan en opslag med, at Ninja og Symphony og alle de helt store gutter, de kommer. Jeg skal finde ud af, hvor jeg skal være henne. De er på høje baner og backstage og sådan der. Jeg er hoppet over på det andet kamera nu, fordi det, jeg skal bruge til streaming, det er mit store kamera, jeg har optaget resten af vloggen med. Vi ser, det er lækre noget her. Fordi at alle andre streams, de får kun det her lille webcam til at lege rundt med. Hvorimod at på min stream, der kommer det til at se således ud her. Det er mega nice. På de andre, så kommer det til at være det der lille kamera deroppe. Men vi krydser fingre for, at det virker. Det er så i hvert fald ud til at sætte alt op nu. Så får jeg en banger stream i morgen. Det glæder mig til. Det var det for i dag. Jeg skal i seng nu. Skal lige til at sige sådan noget der, inden man går i seng. Fordi man skal nødig skide og pisse i sengen. Jeg har lige været nede i lobbyen, ikke også? Og hvis der er nogen af jer, der sidder og spiller Call of Duty derhjemme, hvilket jeg håber, jeg er, så ser I også lidt Call of Duty YouTube. Og så ved I godt, hvem den her legende er. Ja, tak. Skriv ned i kommentarfeltet, hvis du ved, hvem det er. Hvis du ikke gør, op dit cut game. Det er morgen en stor dag. Kæft, der bliver god stemning. Der kommer store streamers, og så lige Symphony, Ninja, Tim the Tatman og lige der gutter der. Men ved du hvad? Der er cocktails i morgen efter arrangementet. Så der skal lige et par øl ned, og så skal man lige sætte sig og have lidt god stemning og god snak med nogle gutter. Sådan der. Så bliver det fandme 100. I dag er den store dag. Kom nu lidt. Prøv lige at tjekke min tagen her. Den er fandme slem. Jeg kan sove i nat. Jeg har glædet mig. Kæft, kæmpe dag, kæmpe dag. Så har jeg delt med lige fået nogle gange mad her. Så er vi fandme klar på bladet, mand. Der er 3 minutter til, at vi går live. Jeg glæder mig, mand. Det bliver så stort, der er også allerede folk ind i chatten. Big moment. Tiden går altså lidt langsomt. Så Twitch! Alright, jeg er færdig med stream nu. Jeg fik både spillet Warzone, og jeg fik spillet den nye multiplayer. PT så er lidt the verdict, det er, at Warzone, det var sgu lidt ærligt talt skuffende. Movement-systemet var mærkeligt, der kom et helt nyt looting-system, hvilket også var lidt spøjst. Gulag var sådan set griner nok, men de har lavet dem på så mange grundlæggende ting, der gjorde Warzone fedt. Og så er det blevet lidt mere ligesom PUBG og sådan andre spil, hvilket jeg synes er mega ærgerligt. Det glæder mig. Jeg ved ikke, hvad der er pænt nu, jeg skal få pakket ned, så må se, hvad der sker. Så kan jeg satme godt fortælle jer, at det er tid til at tabe sutten i barn. Ja tak. Vi er ankommet til Venice Beach, og vi sidder ved sådan en mega lækker restaurant, hvor der, vi har bestilt noget sushi, alt muligt lækkert. Og så har vi lige fået en eller anden mega fancy cocktail med alt muligt spændende i. Åh, det er stærk. Jeg kom til sidste dag i det amerikanske. Vi har fået en breakfast burrito og vaflerne ligesom sidste gang. Skal det ikke rigtig meget godt. Vi var lige ude at spise en gang, det var sgu hyggeligt. Lige ude og snakke lidt, lidt netværkssnak. Man skal lige huske at snakke lidt med folk, når man endelig er her. Håber ikke, min bagage er for tungt. Det tror jeg ikke, den er. Jeg har faktisk ikke så meget mere med jo. Jeg har aldrig der Call of Duty noget, men det tager med den der backpack, jeg fik. Måske skal jeg bruge en rullekuffert der. Det overvejer lidt at købe ekstra med. Men Ryan er det fucking dyrt, så man skal betale sådan noget 60 euro ekstra bare for bagage, når flybilletten koster sådan noget 100 kroner hver vej. Det er der, de tjener pengene. Jeg er kommet igennem security nu og ankommet i LAX Airport. Det bliver spændende. Hej så. Vi er hjemme igen. Det var sådan en smerte... smertefuld tur hjem. Det var faktisk meget smertefri. Jeg fik sjovt lidt på flyet. Jeg optog ikke så meget, fordi jeg sad sådan lidt i midten af det hele, og det var sådan det kedelige, at vi skulle bare hjem, så whatever, ikke? Men jeg sagde jo tidligere i videoen, at jeg vil vise mit det tøj, jeg købte, fordi jeg viste det lige hurtigt, men jeg viste ikke på sådan noget der. Men, og så har jeg også lige købt en kuffert i lufthavnen. Den kostede $750, den her. Det er sådan 5.000. Men det er fra sådan en mærke, der hedder Tumi. Det skulle vist være ret kvalt, og den er fucking nice. Så den er jeg glad for. Jeg skal også til pizza her i næste uge, så jeg tænkte sådan, ved hvad? Skal vi lige have en ordentlig kuffert, vi lige kan make bilen, fordi så skal vi ikke have alt muligt stort check-in bagage med. Så inde i en kuffert, der har vi mere bagage. Først, vi har her,
synes jeg personligt selv er f***ing nice. Den har været ude i noget tid, men de sælger den ikke rigtig online, men de havde den i butikken. Så den købte jeg. Det er sådan en Golf Wang, altså det, jeg kan godt sige, det er det hvide hus, der brænder. Så det er sådan en sjov grafisk trøje. Så, men det er en medium den her, den passer fandme perfekt. Den har lidt sådan et loose fit, det er perfekt. Den er ikke alt for stor. Den der for eksempel, der ser jo mega lille ud, men den her, den sidder sgu meget godt. Den her, den kan jeg godt sige, fuck, den er fed, mand. Altså den er, det er fuldstændig psychedelic. Den er blå, og den er rød, og den er bare fucking mushrooms. Helt spændende, mand. Altså jeg tror, jeg skal til Ibiza næste uge, ikke også? Den her, den bliver fucking prime, mand. Kæft, den er. Den er jeg glad for. Det koster også noget $110-$120 per styk af dem der. De er også godt betalt. Så jeg har også lige fundet en Supreme her. De havde bare sådan flere forskellige farver. De havde også et grøn og sådan noget, men der var sådan næsten hele looket bare blevet grønagtig. Her der er de lige smidt lidt blå og rød på, hvilket er meget nice. Men det synes jeg også, den er meget cool. Altså det er bare lækker med sådan nogle bottom-ups. Dem synes jeg er nice. Det er ikke en bottom-up, det her. Hvad fanden? Jeg tror, det var en skjort. Det skal lige se i spejlet, det her. Hvad helvede? Men den kan et eller andet, det synes jeg. Det synes jeg slet ikke noget der. Det ligner sygt, det ligner bare den, fordi jeg har jo lige købt to af dem der i golf, så går jeg jo Supreme 5 minutter efter, og så køber jeg den her. Det har sgu lige opset, det er ikke var en, Statue of Liberty, og så er der lige sådan en masse skrald nedenunder, og så står lige Supreme der, så det er jo egentlig. Det er bare meget en hygge t-shirt. Jeg kan godt lide sådan nogle grafiske t-shirts, hvor der er lidt hygge på. Det er 500. Det var dem. Jeg håber, I synes, det er nice. Jeg synes i hvert fald, den der psychedelic golf trøje der, den er sindssyg. Så den der, den glæder mig til lige at stå og stå og pifte lidt i. Jeg vil gerne sige tak til Activision for at sætte mig afsted på den tur her. Det var f***ing nice at få lov til at prøve Call of Duty. Det var derfor, vi var afsted. Det var for at prøve det nye Modern Warfare og det nye Warzone. Det var sygt fedt at få lov til at være en af de første i hele verden og få lov til at prøve det. Og endnu federe, at jeg er den eneste dansker, der nogensinde har været til Call of Duty event. Dengang jeg var en lille knægt, der har jeg set mange af de YouTubers, som jeg har mødt til det event her. Jeg har mødt Noah Jay, ham her. Og så mødte jeg selvfølgelig også Face Pomage. Også kæmpe chef. Så, altså, og ham har jeg jo, du ved, ham ved man godt, hvem er, hvis man spiller Call of Duty de sidste 10 år. Så du ved, det har været en unik oplevelse. Det har været mega fedt. De har jo været så søde at sende mig afsted, så I får lidt praktisk information her. Det nye Call of Duty Modern Warfare, det kommer den 28. oktober, eller den 27. oktober, der kan jeg ikke huske. Jeg tror, det er den 28. Hvis man pre-order spillet, så kan man en uge før få lov til at spille kampagnen. Det vil sige, at man kan gennemføre kampagnen, og så er man klar til at spille multiplayer, det kommer en uge efter. Så det er fucking fedt. Og så kommer Warzone 2.0, det udkommer 16. november. Så det kommer lige cirka 2-3 uger efter Modern Warfare er udkommet. Man har lige mulighed for at grinde en masse multiplayer, og så kommer der Warzone, hvilket egentlig er mega nice. Og så kommer der til at være mega god gaming hele vinteren. I forhold til hvad jeg selv synes om spillet og sådan noget der, jeg spiller det på stream, jeg var ikke lige helt imponeret over Warzone. Modern Warfare, det føles meget lækkert, der er også beta lige nu, det skal også spille lidt af på stream. Forvent, at der kommer en masse Call of Duty indhold i nær fremtid. Jeg kommer i hvert fald til at spille det nye en masse, fordi at for det første så har de sagt, at de gerne vil lave noget spons med mig, så jeg skal også spille på stream. Hvor de betaler for det, hvilket er fucking nice, fordi mellem os, ikke også, så jeg har tænkt mig at spille det alligevel. På det overvej, det er jo ligesom hvis du godt kan lide at tage ud og fest i byen, og du så bare får penge for at drikke. Altså, du har sådan ting, der gør det alligevel, men nu får du bare, altså det, 200 IQ. Intet det her vil være muligt, hvis det ikke var for jer. Og I er fucking sindssyge, så husk at smide et like på den video her, en kommentar. Hvad synes I, der var fedt ved eventet? Glæder jeg selv til Call of Duty? Skriv jeres tanker nedenunder, og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Tusind tak, fordi I så med. Så ses vi i den næste. Peace.